Og så sidste skydning i B-niveau gevær. Det er på 25 meter. Det er 5 serier af 9 skud, partid 14 sekunder på 3 skiver. Og formålet her er våbenbetjening. Udgangsstillingen gevær ladt med 4 og 7 patroner. Ladt med mellem 4 og 7 patroner. På 27 meter. Herude. På signal bevægelse skråt frem til 25 meter, hvor der afgives 2 skud mod Alfa 1 brystet og 1 skud mod Alfa 2 hofte i alle skiver. Start med det midterste skive. Herefter valgfri rækkefølge. Genladning skal ske efter åben slæde som kritisk magasinskifte. Mens soldaten skifter magasin, flytter han sig mindst 1 meter i siden. – 1778. Alt for langsomt. Alt for langsomt. – 1778. Alt for langsomt. – 1546. Hvis jeg ikke får med det magasinskift, så... Ja. –1546. Hvis jeg ikke får med det magasinskift, så... Ja. –1432. Tæt på. –1432. Tæt på. –1494. Jeg flytter mig heller ikke, når jeg skifter magasin, gør jeg? Nej, det gør jeg ikke. 1494.
506. Okay, selvkritik. Når jeg kommer ind i skydestilling her, så står jeg simpelthen alt for sådan. Skal have. Ja. Det var så VM-niveau her, som jeg dumpede til en helt stor guldmedalje. Sådan det. Der er ikke nogen supercuts her.